sammen. Som I kan se, så skinner solen. Og vi er faktisk over. Vi har krydset Golfstrømmen af Florida og Bahamaerne. Og vi er nu ved at sejle over Bahamaerne på vej mod Nassau. Det var en hård nat, en meget, meget hård nat, hvor vi krydset. Vejrudsigten er aldrig sagt, som den skulle, eller det vil sige, den passer ikke overhovedet. Så vi har haft en hård nat, vi har kæmpet brandkamp for at komme over. Vinny har accepteret sovet ned, han har også betjent. Og jeg sagde, men prøv at se en gang, der er korte bukser og polo. Jeg har ikke korte bukser på endnu, men jeg går ned og tager nogle bukser. Klokken er halv 11. Temperaturen er ved at nå til op de der 24 grader. Jeg er ved at få mig for morgenkaffe, det er også vel fortjent. Og det ser ud som om, at solen skinner os, og så videre. Vi skal til at sætte stor sejl her med et øjeblik, og jeg skal. Vinden er nu kommet lidt i syd. Vi har kæmpet med den i næsen hele natten. 20 knop, og det er hårdt arbejde. 20 knop og 2 meter høje bølger. Og man skal imod det hele. Så det var sjovt. Men nu er vi kommet over, og vi glæder os til, at vi nu får vi har måske en døgnsejlads tilbage til Nassau. Og hvis vi er heldige, så bliver det med vinden fra syd, og så er det bare derudad. Og når vi kommer ind på et tidspunkt, så skal vi have en dejlig stor varm måltid. Måske et lille glas rødvin. Det kan også godt være, at i under disse særlige omstændigheder, der kunne der opføres en gin and tonic på os. Men vi kommer til havs igen, fordi vi kunne se her til morgen, da vi stod op, at der lå flyvefisk på dækket. Så ja, sådan er det. Det er kommet et godt sted. Og om lidt, så når vi lige står op her ved 12-tiden, så trækker vi Stars and Stripes ned for sidste gang på vores styrbords sandingshorn, fordi vi gæster ikke længere USA.